Velkommen til Webspaning.dk. I dag der skal vi smage vine fra Solarix Wines. De står klar her, og vi glæder os til at gennemgå vinene sammen med nogle vineksperter, så man kan sidde hjemme hos sig selv og faktisk se den her optagelse på sin computer, samtidig med at vineksperterne udtaler sig om vinen. Det er hele konceptet ved Webspaning.dk, og vi ønsker jer en god fornøjelse. Ja, nu kommer vinen jo direkte fra karaffelen, men det er fordi, det er Amarone. Og de fleste rødvine, unge rødvine, vinder ved at få lidt luft og komme på en karaffel. Men Amarone, de vinder ikke alene ved det, de skal på karaffel. De skal på karaffel. Ja, det er simpelthen kraftige sager. Man skal næsten bruge begge hænder, når man løfter glasset. Ja. Jeg vælter helt bagover. Og her er vi så havnet i den nordlige del af Italien, oppe i Veneto-området, og hvis vi siger Gardasøen til de fleste danskere, så tror jeg, mange ligger genkendende. Det er området her, hvor man dyrker druerne Covina, Rodinella og Molinara, som denne skønne vin er fremstillet af. Og det har du lidt om, Per. Ja, altså nu må jeg sige, altså med det samme vil jeg sige, at den er god, den her vin, ikke? Men du ved også godt, Tim, hvordan jeg har det med Amarone, ikke? Amarone er ikke det bedste i verden for mig, men der er mange, der sværger, mange danskere, der sværger til Amarone, og de tror, det er simpelthen, fordi den har en høj alkoholprocent. Den her er 14,5, der er nogen, der har 15,5, men det har ikke en skid at gøre med det. Altså, vinen bliver ikke bedre, fordi den har en høj alkoholprocent. Men Amarone, altså den høstes, druerne høstes i november måned, igennem november måned, og så lægger man dem ind i små huse eller på præsenninger, og helst på nogle bastmotter, så de kan få lidt luft nedfra også. Og der ligger de så tørre helt ind til marts måned. Og først der presser man druerne. Og de er næsten blevet til rosiner. Ja, de er faktisk næsten blevet rosiner. Fuldstændig, de er fuldstændig skrumpet ind. Det er klart, når de ligger, de skrumper fuldstændig ind. Og det vil sige, at når man så presser de her rimelig store rosiner, så giver det ikke så meget væske fra sig. Og det vil sige, at igen, at jo at kvantiteten ikke bliver så stor, men kvaliteten bliver så meget kraftigere. Og det er derfor, Amarone-vinen meget ofte er lidt dyr, fordi at der bliver ikke lavet så meget af den. Ikke? Så sådan er det, og det er måden, man laver Amarone-vinen på. Og så betyder Amaro på italiensk betyder bitter. Og der er bitterskab. Det er ligesom om, hvis man bider i en vindruekerne, så ved man, hvad tannin er. Det er garvesyre. Vi må lige sige, at tanniner og garvesyre, det er det samme. Ja, det er rigtigt. Og når man bider sådan en vindruekerne, så har man lidt af det garvesyre-tannin-indhold, som der også er i sådan en kraftig Amarone-vin. Jeg vil så sige, at den har så tæt en koncentreret smag af frugt og bær, mørke bær osv. Så den sødme, der er i, samtidig opvejes fint og balancerer fint med den her bitterhed, der er i. Men det er utrolig flot, kraftig krydret vin. Og jeg kan godt forstå, hvad Per mener, når han siger, at det ikke er hans favorit, for det er meget voldsom vin. Før i tiden, når der var nogen, der spurgte mig, hvad drikker man Amarone til af mad? Så sagde jeg til ingenting. Det drikker man efter maden. Eller før maden, som er aperitif. Ja, eller man sidder ved pejsen bagefter, man har spist et stort måltid mad. Og hvis man har en pejs, altså. Ja, hvis man har en pejs, så må man hugge et hul i væggen. Men det korte og lange er, at i dag er Amarone-vinene også lidt mere afstemte, mere frugtige. De er også mere tilgængelige prismæssigt. De rigtig store Amaroner, der findes endnu, koster 800-900 kroner flasken, og de kræver mange års lagring og lang tid på karaffel, før de overhovedet kan drikke den her. Ja, og så findes der jo mange Amaroner, som er billige, og hvor man godt kan smage det her. Det er et forsøg på at lave en god Amarone. Ja. Men det lykkes ikke altid. Nej. Man skal altså op i pris for at få en god. Man skal kigge på, men jeg synes... Hvad ligger den her på? 167 kroner, ja. Og det er en fornuftig pris. Det må man altså, sige. Det er jo et godt glas vin til de penge. Ikke? Og så kan man altså, fordi det er så voldsomt vin, sagtens være fire mennesker om at dele sådan en flaske Amarone-vin. Man behøver ikke at sidde to mennesker og blive vind og skæv. Den har ligget først på ståltanker, og så har den ligget 24 måneder på egetræsfadet. Det er rigtigt, ja. Okay? Og nogle gange så bruger de jo de her egetræsfade, der er genbrug, altså de her kæmpe store fade dernede med 1000 liter i, som ikke giver ret meget træsmag fra sig. Men alligevel vil jeg sige, vi har så kraftig vin her, så vi taler om vin, der er velegnet til vildt, til oksekød,
hvis man skal tage det til mad i det hele taget, og så til flæskestegen. Vores ja, helt umulige julemad. Vildt for eksempel hare, ja. Det går fantastisk godt til. Ja, det er rigtigt. Hvis man kan fange den, så er det fint. Ja, det er jo det også. Ja. Hvis man har et godt skår derhjemme. Et hareskår. Ja, jeg kender dig efterhånden. Okay. Nej, men generelt vil jeg sige, at til vores julemad, som jo er helt vanvittigt, fordi vi er ude i rødkål, og vi er ude i søde ting. Og asier. Ja, asier, ja. Asier, det er stemt. Asier, det går så dårligt sammen med vin. Ja. Men den her vin kan faktisk godt matche en asie. Ja, men jeg vil nok sige, lad være med at købe glas asie og en flaske amaronevin, bare for at sidde og prøve det. Men rødkål, den kan sagtens matche. Det er helt fint. Det kan den sagtens klare. Ja. Så. Et godt glas. Ja, det er et godt glas. Selvom det er jo ikke min favorit, så er det et godt glas.